Velkommen til en ny episode. Velkommen til et nyt projekt. Denne omgang der skal vi bygge noget traditionelt som en knallert. Knallerten den er noget, som rigtig mange andre også kører på, men jeg har valgt at lave mit take på, hvordan jeg vil bygge sådan en her. Det er en Tomos A35 eller KP Puch Maxi, som nogen kalder den. Jeg har haft min overvejelse i forhold til, hvorfor det skulle være sådan en. Jeg kommer lidt ind på det i videoen her undervejs, hvorfor lige det skulle være en Tomos. Jeg håber, I synes, det er blevet et fedt projekt. Det her er det første episode, jeg regner med, at vi lander i en 3-4 stykker, hvor vi til sidst står med et færdigt produkt, der egentlig er blevet rimelig fornuftigt, synes jeg selv. Projektet her, det skal ikke bruges til baneræs eller alt muligt ræs på lukkede baner. Den skal køre på vejen. Den skal bruges til nogle lange knallerture sammen med nogle kollegaer og noget. Så det skal kunne holde, men det skal selvfølgelig også være lidt kvikt og se lidt godt ud. Så jeg glæder mig til at vise jer projektet. Jeg skal lige tage noget olie af motoren her, se om der er noget på den. Olien, sådan en Tomos her, og vores Puch Maxi og så videre også kører med, det er sådan en ATF-olie, som vi faktisk bruger på vores automatgearkasser. Det er en olie, der er rigtig god til vores vådkobling og slyngkobling her. Så når vi sætter en ny kobling på den, hvis man gør det, så skal man sørge for, at den ligger i blød i noget olie i gerne et døgn eller mere, for at sikre sig, at de her plader her, de er gennemvævet i koblingsolien. Vores kæde samler her. Vi kan trække den anden del ud. Nu sidder der noget ledningsnet. Der er lidt, der går ned til stateren her. Så det skal vi lige have pillet af. Det jeg gør her, når jeg skal pille en motor af, uanset om det er på en scooter, om det er en knallert, om det er en båd eller en bil, eller hvad pokker det nu er, det er, at det tager en kig hele vejen rundt om alt, hvad jeg kan se. Har jeg pillet alle ledninger fra, har jeg pillet kabler fra, batineslange, kæde osv. Så man kigger lige rundt her. Er der noget, der forbinder motoren til rammen? Godt, det er der ikke. Så kan vi tage de store bolde af med motoren. Så det er planen, det vi skal gøre den nu. Så fik vi lagt motoren på værkstedsbordet her. Jeg har aldrig selv rodet i en Tomos her før. Jeg har set lidt videoer omkring dem, hvordan og hvorledes vi skruer på dem og arbejder i dem. Og det synes jeg, det kan egentlig være en god idé at gøre det generelt, når vi skal skrue på et eller andet, vi ikke lige har skruet i før. Til at finde inspiration på nettet, der er så mange gode folk, der laver YouTube-videoer omkring det. Der er forumer. Kig på der, hvor vi køber stumperne til diverse knallerter. Der er tit nogle gode guides inde. I stedet for, at man skal opfinde den dybe tallerken selv. Kan nok lave nogle fejl undervejs og lære dem, helt sikkert. Men har det her været en fra slut 60'er, 70'er, 80 knallerter, så har tingene ikke set så pæne herud. Så tag at overveje det, når du køber en knallert. Skal den være decideret veteran? Eller er det ok, at den er magen til, men den er lidt nyere? Fordi standen på knallerten, den bliver bare bedre, jo nyere den er. Man kan være heldig at finde en gammel knallert, som man har passet godt på, og så er den i god stand. Men det mekaniske, det bliver bare brugt med tiden. Så tag det med i overvejelsen, når du er ude og kigge på en knallert også. Det er så nemt, når man har ude og kigge på nogle forskellige knallerter, at vurdere standen på den her knallert. Og det er noget, man lærer med tiden, og man kører noget gammel lort med en gang imellem, og tænker, det her, det bliver aldrig godt. Men så lærer man det, og så ved man, at man skal kigge efter næste gang, man skal ud og købe en knallert. Så fik jeg sat motoren i stativet her. Nu har jeg lavet en del motor til alverdens ting, jeg sagde efterhånden. Og hver gang jeg står og samler dem og skiller, så er jeg over, at jeg ikke har et stativ til den. Og det tænkte jeg, at det ville jeg have den her gang. Og jeg var faktisk lidt overvejet selv at skulle lave noget. Så faldt jeg over Rasmus' stativ her og tænkte, det her, det er skide smart. Stativet, det kan bruges til alverdens motor. Det er egentlig Rasmus selv lige bestemmer, hvor meget det bliver lavet til. En af de ting, jeg havde haft lige kigget lidt på, det var topstykket her, jeg har haft pillet af. Grunden til, at jeg havde det er, at på knalleren her, der sidder der et topstykke på fra en Puch Maxi af. Det er en meget normal ting at gøre på de her Tomoser, fordi Puch Maxi topstykker, det er lige lidt højere komprimeret end vores almindelige Tomos topstykker, det er. Jeg skal have et topstykke på ned fra holderne af, som ligner et originalt topstykke, men forbrændingskammeret, det er lidt anderledes. Det minder lidt mere om det her, hvor vi har en decideret dome, kalder vi det, inden topstykket.
Den her dome her, den sikrer os, at vi har et decideret forbrændingskammer, samt at vi har herude i kanten, der har vi vores squeeze band, som sikrer os, at vores kompression den bliver ledt op i vores dome eller vores forbrændingskammer. En anden ting, jeg kunne konkludere, da jeg kiggede herind, det var, at når vi kigger ind i vores cylinder, så åbner den cirka kun halvt op for vores gøllekanaler. Og det er jo ikke super effektivt. En lille udfordring, vi render i projektet her, det er nede i bunden hernede. Der har vi almindelig wackerbolt. Oppe i toppen op, der sidder sådan en knækbolt på. Så knækbolten, han kan ikke bare lige skrue af og få fjernet. Så dem skal vi enten have boret ud, eller så kan man lige slå med en mejsel på dem, og lige få dem til at løsne sig. Lige en lille smule mejsel her, det var faktisk meget positivt overraskende med dem. Det var at få den løsnet. Og faktisk lige skrue bolden ud her. Igen, der var vi blevet straffet, hvis vi havde købt en knald, der var meget træt af dage, så havde det været noget værre at få den løsnet. Nå, vi skal se, om vi kan få den her cylinder pillet af på nogle af de her tomoser, eller det største af dem. Der sidder den cylinder her ret godt fast. Så det jeg håber på nu, der skal ske, det er, at de gør den ikke. Men vi må se, hvad der sker. Det der sker med dem som regel, det er, at de her pinbolle her, de skulle vist ruste sig fast i cylinderen. Og den smutter ikke bare sådan lige af. Nu havde jeg lige en dorn med for lige at se, om vi skulle være heldige, at den rendte nem af. Og det gjorde den ikke bare sådan lige. Det har også næsten været for nemt. Vi må lige prøve at bruge en af de andre tricks. Jeg spænder lige 2 møtrikker kontra her. Og så prøver vi lige at løse en pinbolden ind i blokken her, og se om vi kan få den løs. Får vi pinboldene løs i blokken, så ved vi, at det ikke er pinbolden, der er rustet fast i cylinderen, men det måske lige binder på det ene skørt her. Så det vil jo være sådan set være fint nok. Og så ja, det her, det skal gå galt i en eller anden omfang, når det er, at de har siddet der længe nok. Vi prøver lige at se, om det her den kan gøre tricket. Før der havde jeg lige vores 2 møtrikker sat kontra på. Det kunne ikke gøre tricket. Det drejede bare lidt rundt det her. Jeg har besluttet, at dem her de skal ikke genbruges, så derfor kan jeg godt sætte en rørtang på. Ved man, at vi har nogle, vi simpelthen skal genbruge af flere årsager, at vi ikke kan få dem måske, eller dem her, dem vil jeg genbruge, så skal vi have møtrikkerne på, lige at sætte dem kontra på. Sætte dem mod hinanden, sådan at vi er sikre på, at de bliver der. Den her, der er gevindet ødelagt på den opad. Så jeg kan simpelthen ikke få møtrikkerne skruet kontra på igen. Det blev ødelagt, da jeg skruede møtrikkerne af første gang. Så sådan en pinbold her. Det er ikke super lækkert. Så nu skal vi få cylinderen pillet af her. Så fik vi cylinderen pillet af. Pinboldene de skulle lige løsnes. Den bandt en lille smule i den her støvjernscylinder, og derfor var den svær at få ud. Jeg har fundet lidt forskellige ting, jeg vil være opmærksom på, når jeg skal kigge på en cylinder her. Ting nummer 1, pakning her. Prøv at lægge mærke til, hvor store skyllekanalshullerne de er til pakning i forhold til skyllekanalerne i cylinderen. Pakningen her, den passer til blokkens størrelse. Det vil sige, at skyllekanalerne i blokken, de er faktisk, hvad er de? Dobbelt så store som i cylinderen. 2 muligheder, som jeg ser det, når vi skal det her til at køre lidt bedre. Den ene mulighed, det er, at vi bare åbner op og laver et stort hul ind i cylinderen her. Enten så laver man et stort hul hele vejen ned til skyllekanalen, eller også så runder man kanten og siger, at det er sådan, det er. Det er en almindelig knaller 30, vi skal ikke op og køre race med den, og så siger jeg, vi køber den og lader det være sådan. Vi kan åbne op hele vejen ned til cylinderen. Vi får et ret stort hul. Vi skal passe på, at vi ikke laver for høj, eller vi laver for stort hul og mister vores flow ned igennem vores kanal. Forestil jer, hvis vi har vores lille stus her med vores 14 mm kabras på. Forestil jer så, at om på det hul her, hvis jeg laver den her del af hul, lad os sige 30 mm diameter, og vi har 14 mm heromme på kabrassiden, så det sug, vi har ind gennem stussen, det sug, den hastighed, vi har, den vil vi fortsætte med at holde heromme. Det er ligesom, hvis vi tager vandslangen og lige holder fingeren fra vandslangen, som vi får, så får vi den her lange strålede vandslange. Det vil sige, at vi har en høj hastighed på vandet. Men hvis vi lige pludselig fjerner fingeren fra vandslangen,
så taber vi hastigheden ud af vandslangen. Det samme vil ske her, hvis vi laver hullet for stort her. Så er den hastighed, vi har opnået ind gennem vores indsugning, den vi miste. Vi vil kunne få noget mere flow igennem, men er det ikke dimensioneret til både cylinderen og til resten af indsugningen og til udstødningen, så får vi ikke noget ud af det. Så det her med at åbne for meget op her, det skal man passe lidt på med, for det er ikke nødvendigvis noget, man får noget effekt ud af. Så åbne op, den ene mulighed. Den anden mulighed, det er at tage vores skyllekanaler ned i blokken og faktisk lave dem mindre. Enten så man lave mindre ved at få svejst blokken op og få fræst ud i den igen. Det er der en masse arbejde i, både fordi blokken den vrider sig helt, når vi svejser i den her aluminiumsblok, og der er ikke så meget fræsarbejde i det. For det andet der, så kan vi godt opleve en del luftporer i blokken med at få den svejst, fordi sådan en støbt blok her, den er ikke særlig god at svejse i, og heller ikke når den har været brugt før med olie og benzin ned i blokken. Så løsningen på det kan eventuelt være, at man fylder faktisk op med kemisk metal for at lave skyldhandlerne mindre. Jeg vil gerne lade blokken være. Jeg vil helst ikke lave skyldhandlerne mindre. Det kunne være, at den her den engang skulle bruges til noget, der ikke skulle bruges på vejen. Og så vil vi gerne beholde de store skyldekanaler til et eventuelt større cylinder fra en PUC eventuelt. De passer rimelig lige over på. Så planen er, at jeg tror, vi lader blokken være større til skyllekanalerne. Måske lige få flowet blokken en lille smule bedre indeni. Det ser faktisk rimeligt ud. Og så få åbnet cylinderen lidt op i stedet for, sådan at vi ikke begrænser os, hvis jeg engang i fremtiden vil bruge blokken til et større cylinderkit. Så cylinderen skal åbnes en lille smule op. Standen på stemplet, det er overraskende faktisk positivt, fordi at, vi har ikke rigtig nogen forbrændingsrester på bagsiden af vores stempelring. Så den er egentlig en fornuftig stand, og havde det her bare været noget A til B-kanaler, så ville jeg faktisk have det her gjort rent igen, og så ville jeg lade det her køre. Men på vores tomoser, på den her, som er født en 30-kanaler, der er der faktisk ikke lavet udskæringer i stemplet heroppe. Det vil sige, når vores benzin kommer ind igennem vores membran her og skal ned i cylinderen, der skal vi igennem de her huller, vi har herinde i cylinderen. De her huller her. Og der bruger vi åbningerne ned i stemplet til, at vi kan få noget benzin dernede igennem. Men der er ingen åbninger. Så stemplet det skal skiftes både for at få nyt stempel på, men også for at få de her åbninger i stemplet. Jeg kunne godt fræse åbningerne op i stemplet, det kan jeg godt. Det vil ikke være noget problem. Men så tager vi 2 fluer med et smæk, får nogle nye stempelringe, får nye stempel på i god kvalitet. Jeg tror, det bliver et meteorstempel. Og så, så tager vi 2 fluer med et smæk der i samme omgang. Så skal vi pille stemplet af her nu. Stemplet, den har de nemme låsringe på, som jeg kalder dem det. Det er ikke en G, det er sådan en dobbelt G. De her låsringe, dem monterer jeg aldrig i min motor. De er rigtig nemme at montere og afmontere, men de her små ører her, de kan altså brække af. Og hvis de brækker af, så er der sgu næste sted, de rører hen. Det er med en tur rundt i motoren. Så jeg bruger altid kun C-låsringe. De er mega irriterende at montere, og de er mega irriterende at afmontere. Det er altså bedre at bruge, jeg har så brugt en halv time på at montere dem, end at ødelægge en cylinder og stempel, og måske også flere ting. Især hvis det er noget, man har portet og brugt lang tid på. Så altid kun C-låsringe. Jeg bruger personligt altid Malossi C-låsringe, og det samme gælder nålejeret, også altid fra Malossi af. Det er en præferencesag. Jeg ved ikke, om det er bedre end andet, men det er sådan, jeg gør tingene. Så fik vi pillet kickstartpedalen af. Jeg tror også, jeg måske fandt en fejl på, hvordan det var samlet før det her. Det må vi lige se, om det er noget, jeg får ret i senere hen. Bolden sad den her vej igennem. Når kickstarteren den sad, så sad den og pegede fremad her imod og ramte dækselt. Min teori er lidt, at bolden skal vende modsat. Så om vi bruger det stop hernede til noget, før der stod møtrikken bare ned på, og hjælp ikke super meget. Det er faktisk bedre nu, der har lidt mere luft nu, så der var lige en lille lærernummer der, i forhold til hvordan det skal samles det her. Så må vi se, når jeg lige skal have motoren samlet helt, og den sidder på knalleren igen, om det er løsningen det her, eller hvad det er, eller om vi skal have lige snikkereret et eller andet, for at det sidder lækkert. Så fik vi åbnet op ind til vores fortænderhjul og vores svingehjul herinde, vores tænding. Noget jeg kan se på den her, jeg lægger mærke til. Modellen her, de fås også med elstart, og det er jo egentlig, det er sådan set fedt nok. Jeg har valgt at finde en uden elstart, eller jeg ledte efter en, der var hvid. Det var ligesom
hovedårsagen. Og den her, den var så uden elstart. Og jeg er egentlig ikke interesseret i at have elstart som sådan. Så jeg skal se, om jeg ikke lige kan få fjernet vores starterkrans her på svinghjulet. Den er ingen grund til at slå med rundt. Og så ser vi, om den her tænding her, den ikke kan gøre særerne til det, vi skal bruge den til. Men det må tiden lige vise. Så fik vi skillet ind til vores koblinger. Vores første års andengears kobling. Vi har vores første andengears tandhjul her. Og så har vi nogle forskellige shims, der sidder forskellige steder. Nu havde jeg ikke haft sådan her skiltet før, og den årsag så har jeg taget lidt ekstra billeder af, hvordan shimsene de sidder. Hvor der sidder en tyk og hvor der sidder en tynd. Til forskellige aksler, sådan at når vi skal samle det her igen, så vi får det samlet rigtigt. Og der sidder henholdsvis en tyk og en tynd på den bagerste aksel her, og på den forreste aksel. Og den tykke i de tilfælde her sidder nederst på dem begge to. Så sådan samler vi bare det igen. Nede i koblingsdækslet her, der sidder der 2 lejer. De 2 lejer her, det er minikugelejer. Og dem skifter vi også nu, når vi lige er i gang her, for at sikre os, at det er i orden. Vi har vores første anden gears koblinger her. Første gears kobling skulle meget gerne være den, der sidder yderst her. Og der sidder en lille speciel fjeder hele vejen rundt her. Den her fjeder, den skal vi have en lidt strammere ind i, så en kobling er svær ved at slynge ud. Og så forhåbningen er, drømmen er, at de her kan købe standardkoblinger, de kan overleve det her. I og med at vi heller ikke går 65 kubik vejen. Svinghjul her, det er rigtig nemt lige på hvis man har en aftrækker, der passer til. Lige skru ind i gevindet her med aftrækkeren, og så spænder du den inderste bold til at få svinghjul af. Så det er lige til at have med at gøre. På svinghjulet, der har vi den her hævet kant her, og det er den pickup, den måler på. Andre tændinger, lidt ældre tændinger og inderrotortændinger, der kan vi dreje bagpladen for inden tidspunktet, vi vil have vores gnist skal komme. Det kan vi ikke på den her, fordi at, der er pickup på. Når der så er pickup på, så har vi så muligheden for at sætte et politiværn. Bold ud, vi kan komme til nu her. Og så skal vi lige have den ud af vores motortyv, for lige at have den sidste bold pillet ud. Så kommer lokken fra hinanden. Så ser vi lige, om vi kan få den til at markere ret her. Og nu kommer den. Og så var der egentlig også svaret på, hvorfor den gik lidt stram. Lejet her, det blev siddende på den inderste del krumtappen. Og derfor var den også noget sværere at få af, fordi vi skulle have lejet ud af pasning på blokken, i stedet for at krumtappen ud af lejet. Og nogle gange, der går de lidt sejere. Nogle gange kan man heldigvis lige komme til at kan trække dem af. Andre gange, så er man ikke så heldig. Jo mere skånsomt vi kan være ved vores pakflader, jo bedre er det. Jeg har markeret lidt op her, hvor krumtappen den går til, i den cirkel den sidder.
I den cirkel krumtappen sidder, der vil jeg ikke ind og fjerne materiale, fordi det kan påvirke, hvor meget volumen jeg har i mit krumtapshus, så det vil jeg gerne undgå. Så jeg har lavet en lille ring her. Jeg fandt noget, der passede i diameteren på den, og streget op, hvor jeg ikke vil ind og arbejde ved. Den her blok her, den flår faktisk rigtig pænt i forhold til, hvad det ellers kunne gøre. Så det er meget lidt, jeg kommer til at ændre. Nu har jeg den alligevel skilt ad, så nu kan jeg lige så godt lige få det gjort. Den har været needed på i sin tid, den her. Se om vi kan finde noget, der er lidt mere slim i design end den her. En af ulemperne ved de her originale baglygter og numpleramme, det er, at der er en masse huller her. 8-9 huller i bagskærmen, som jeg egentlig ikke skal bruge til noget. Bunden, hvor der sidder den 90, der er det ikke blevet behandlet i sin tid, så den er egentlig begyndt at komme en lille smule gravrust i bagskærmen. Og det er ikke noget, der ikke kan reddes, men jeg tror måske, jeg vil prøve at vælge at korte bagskærmen lidt op for at lave lidt andet design på den, også fordi den kommer ikke til at bruge for, at der skal sidde noget bagpå. Tegnet op her, hvordan jeg vil have min skærm, så nu skal vi lige have skærmen afmonteret.